godt lide mand. Det var fordi, hun ikke kunne lide den regnbuemand, hun var lidt i går. Altså, nu er ikke så godt, vel er der? Bare lige, jeg skal lige sige det. Jeg var altså ikke en mand, Jacob. Jeg var en dame. Eller ikke en pige. Jeg var en pige. Jeg var en mand. Ja, det var også. Ej, hvad fanden var det for det? Er det dig, der græd der hul i sidste episode? Ja. Det er kraftedeme. Det der vores hus. Det var en lille minihul. Vi skal lave vores hus. Ja, det var en lille minihul. Hvad fanden har jeg en stak kiste? Det kan jeg ikke forstå, jeg har. Det kan jeg fandme ikke forstå. Jeg kan godt krydse. Ja. Kan jeg kraft, det er godt. Hvad fanden var det? Nej, det ved jeg ikke. Det er meget kedeligt, at det regner. Ja, der regnede sgu også i sidste episode. Det var den begyndte. Det er ikke snart nat, så du kan sove. Og så holder regnen sgu også op. Nej. Au! Satan, se noget lort. Jeg er med det. Jo, det må man kraftedeme godt. Undskyld. Det var ikke så godt. Undskyld! Og det her, det er Minecraft Expedition sæson 1, episode 4. Ikke er det? Ja. Fordi vi lavede jo episode 3. Anna får måske lige med i episode 1 og 2. Men det gør ikke noget, vel Anna? Hun er med i episode 4 og 3. Og det er det 4. Er det nummer lige den der stige? Må jeg det? Ja, jeg bare til den, der hænger på døren. Eller har du taget den, der hænger på døren? Den kan nemlig også hænge på døren. Det her kunne godt tage lidt tid. Jakob, nu kan man komme op. Prøv at se. Kan du være vores udkigstårn eller sådan noget? Ja, jeg kan. Krig eller sådan noget, hvis det nu kom en masse monster, kunne gemme os deroppe et sted. Au, for fanden. Ej! Jeg kan craftet over. Godt. Så har vi 8 af dem her. Nej, det skal bare lave sten. Eller skal de her trapper være sådan her? Eller skal det være lavet af sten? Skal jeg sådan? Skal de ikke være lavet af sten? Ja. Ej, jeg synes kraften, vi skal have en hul. Nej. Fuck this shit. Jakob, jeg har gjort vores udkigstårn lidt større. Godt. Altså, jeg kan kun gøre det med jord. Ja, det er fint nok. Jeg skal bare lige have en masse ting. Der er kul. Anna, tror du, vi får brug for kul? Ja, jeg synes, vi skal brænde. Det er godt. Ja, det kan jeg faktisk godt. Jeg tænkte, jeg skulle på det. Den her video kommer måske kun til at blive ikke så langt. Ja, det bliver okay. Ikke ligesom Fordi den der vi sidste, skal også der i blev 12 Nederland. minutter. Ja, det skal jeg sgu. Vi optager måske lidt om morgenen, men det gør ikke noget. Vel, Anna? Det var lige fordi, vi skal have hele. Det er fedt. Det er sådan en skide god legeplads, hvor man kan gå rundt og lege med togskinner, ikke Anna? Jakob, har du opdaget, at man kan faktisk godt... Der er sådan et lille udkigstårn. Ja, det ved jeg godt. Det var jeg oppe i. Hold kæft, det var højt op. Det minder faktisk om det, der du lige har lavet. Ja, lidt. Ja, der skulle bare lige være en masse træ også. Ja. Så det må jeg måske skal have. Op. Det er meget sten. Det er 24. Sådan, det var bedre. Det må være bedre. Det må være bedre. Fordi jeg kom op. Hvor meget koster den? Hvad var det? Shit. 16. Fedt nok. Sådan der.
Og jeg starter sgu lige med at gøre. Der, der, der og der. Og der, og der. Og der, og der. Og der. Ellers skal vi ikke lave en helt by, hvor vi bor i den? Jo. Fordi det her hus, det er jo ikke særlig stort. Nej. Det er det faktisk ikke. Nej. Vi kan godt lave en lille by. Kan vi? Ja, du kan bare begynde at hugge en masse træerne. Så skal du bare give træet til mig, fordi... Jeg er jo lige i gang på Jeg tænker også, at vi skal snart... I næste episode, der tror jeg, at kræften vil gå på eventyr. Ja. Der går vi lige lidt ud på eventyr. Ikke så langt væk, fordi... Vi har ikke råd til et kort lige for tiden. Jeg skal prøve at lave en. Ja, det kan du godt. Det er måske noget herovre. Men desværre, det bliver ikke i dag, vi kan lave et udflugt, eller hvad fanden vi skal lave. Det er noget, du fandt noget sand i sidste episode. Hvor var det, du fandt det? Det var herovre. Og fordi nogle gange er der også lidt bambus derovre, hvor man kan lave papir ud af bambus. Ja. Pis, der er ikke noget bambus, så kan vi ikke lave et kortsigtbord. Vi må prøve igen. Jeg vil have frø. Ja, Ligesom i sidste episode. Ikke også? men vi skal også lave en have. Jeg må lige kigge op, jeg skal lige tjekke. Var det munkevind over, eller så? Jeg må lige kigge lige med. Og der var så hus, det er sådan bare lige det munkehus. 17. Det er fint nok. Er du det en fugle? Ja, der er ikke ret uret ned i et hul, fordi jeg skulle have noget mere sten. Ja, nej. Jeg tror også, at vi lige har glemt noget. Og hvad er det? Har du en dør, eller nogle vinduer, eller et sand, eller et eller andet? Og hvor er det der sand, når vi fandt sidste gang? Og det har du ikke taget, tror jeg. Jeg tror ikke, du har taget det. Nej, jeg har. Det skal jeg nok tage. Jakob, jeg har skammet sand. Fordi der lå noget nede i ovnen. Hvad gør du? Ja, ja. Jeg går lige over lidt mere. De her kisser, de må ikke være her. Jeg håber lige med træ, så vi kan lave en dør. Ikke også? Mhm. Har du slået monster til? Nej. Godt. Vi ved ikke, om jeg skal kunne monster til. Det var vi faktisk er lidt gode, fordi vi må sgu også skulle jeg snyder lidt med. Det bliver vel sådan, fordi Anna hun hader monstre. Ja, de er så klamme. Nej, det kommer fordi du bliver dræbt af dem. Du hader dø i liv. Ja. Det er noget, du hader mest. Ja, jeg er sådan lidt ligeglad, fordi man får stadigvæk ens ting. Man får sine ting igen. For eksempel, du døde der. Du døde måske sådan lige i går. Markus Joe. Jo, det var Jo. kraftigt. Vi havde også engang nogle andre gæster på besøg. Der var en af dem, der hed Joe. Ja, de hed sgu ikke Joe, men hans Minecraft-figur hed Joe. For eksempel, jeg hedder Jakob. Hvordan hedder du, Anna? Du hedder Stig. Nej, jeg gør. Gør jeg? Ej, det skal vi ændre på næste episode, kan vi ikke? Skal vi have det nat? Den der gemmer til katten for at fuck op på natten. Okay. En fugl på taget bliver bedre på natten. Eller hvad var jeg sagde. Nej, jeg tror, vi skal til at sige bye. Skal vi have lidt længere tid, Anna? Ja. Vi skal lige sove. Ja. Har du så sikkert? Ja, de ligger selvfølgelig herinde. Du skal tætte dig på. Du skal ikke slå på mig. Anna, hold op. Jeg har video med. Hvordan? Skynd dig at lave en dør, fordi videoen skal slutte snart. Nej. Det er en masse sand. Mm. Det er en masse kister. Jeg har desværre ikke nok til dør. Har du ikke? Nej. Jeg har 12 stykker, men jeg har ikke nok til dør. Anna. Det har jeg. Godt. Bare sæt døren i. Ja. Nej. Så vil jeg en dør mere. Vi skal ikke have en dør mere. Det kommer til vores andre hus.
Skal jeg bare lave nogle flere døre til os? Ja, du kan begynde at hugge en masse træ ind. Ja, hvis videoen må ikke være alt for meget. Nu får den været 10 minutter og en masse sekunder. Der kan jeg lige åbne noget træk, så vi kan få nogle flere døre. Ikke også? Til vores andre hus. Jeg kan blive godt, man kan hugge træ med alt. Ja. Jeg kan hugge træ med alt lige meget med bare højt. Ja. Man kan også hugge det med en lighter, det tror jeg godt, man kan. Det var godt. Man kan også hugge det med et saks. Du ved, der findes saks i Minecraft. Det er den, man klipper for med. Nu tror jeg, vi har mørkt glas. Det findes altså også på iPad. Hvad for nogle findes på iPad? Sakse. Ja, det ved jeg godt. Pis, vi har ikke nok træ. Det er nok glas. Nej! Hvor meget skal man bruge? Fordi jeg ikke billeder af det. Et eller andet sted kraftigt. Jakob, nu har jeg altså mega mange døre. Prøv at se. Det skal bare Nu hen. er den korte. Hvor? Det her. Den skal vi have afmærket af det. Nå, det er det der, jeg har været op af det. Men jeg har ikke rigtig gravet op i den. Jeg tror da ikke, den brænder deroppe faktisk. Men skal du ikke? Ja, det kan vi godt se. Du kan lige godt op. Men du ikke har en hakke. Har du det? Nej. Men jeg kan give dig en. Det er bare brugt lidt op. På 7-17. Jeg har kun 17 døre. Nej, det har jeg faktisk ikke. Har jeg 17? Jeg synes, det står 17 for helvede. Ej, for 7-17, så har jeg altså 17 døre. Ja, du har. Det er lidt dumt, som siger. For 7-17, og så har jeg 17. Hej. Det er sgu lidt dumt. Ja. Vent bare. Anna, kommer du lige ind i huset, fordi vi skal til at sige bye. Jeg skal bare lige have lavet sådan, du er færdig, okay? Vi skal jo hive vandet, så den har ikke så Jeg må komme hjem. Anna, hold op, de der døre, den skal vi væk, inden vi afslutter videoen. Det er lidt dumt dør. Det er min. Anna, så Giv mig de døre. Anna. Giv mig de døre lidt. Ja, for helvede. Ja. Lidt der. Og Anna, nu siger vi bye. Hej. Hej. Hej hej. Hej hej, vi ses i næste episode. Episode 5. Hej hej.